Vi får afsted. Det er her, du bor? Ja. Altså ikke hernede. Ovenpå. Det er et fedt rum, ikke? Jo, det smadrer flot. Eller, det er sådan lidt slidt, ikke? Ja, det er et rigtig godt rum. Hvad skal du bruge det til? Åh ja, det kan jeg så godt se. Altså, du skal til at være boksetræner? Ja, jeg er boksetræner. Og når man bygger noget selv, så ved man, det er ordentligt. Det er et sted, jeg altid gerne vil have. Så er det mit alene. Men altså, du kan jo ikke... Altså, du kan jo ikke være boksetræner uden at have... Jeg ved ikke, hvad hedder sådan noget? Klienter? Elever? Nej, der er masser, der godt vil begynde at boksetræne. Bare fordi jeg godt vil være en god træner. Jeg vil gerne gøre noget ordentligt. Altså, du vil gerne lære folk, at de skal slå hinanden ordentligt og ikke sådan noget? Nej. Ja, det lyder helt åndssvagt. Nej, det lyder overhovedet ikke åndssvagt. Altså, du vil gerne gøre noget ordentligt, og du vil gerne gøre det for nogle andre mennesker. Det er da fint. Ja. Det er da smadret godt. Ja. Lav det i serie. Hvad for noget? Slå i serie. Op med paraderne. Nej, du må ikke slå. Sørg for, at du dækker hele kroppen. Ind med den. Ind med paraderne. Sådan, at du dækker dig her, så jeg ikke kan slå dig her, ikke? Fordi ellers så kommer jeg... Dang! Kom nu, op med paraderne. Kom så! Kom nu, slå mig. Skal slå dig? Kom nu bare, der sker ikke noget. Slå til. Ja, sådan. Kom. Skær hjørnet, kom. Skal jeg? Ja, pres mig ind til hjørnet. Sådan. Og så slår du alt, hvad du kan. Kom, slå nu! Og så uppercut eller leverhook her. Eller lever. Kom nu under på rejen. Kom nu! Slå til! Kassa! Og så syge mig. Syge! Kom nu, syge mig! Det der, det er ikke at syge. Kom nu, syge mig! Syge! Syge! Sådan! Sådan, ja! Syge! Kom, det gør det der! Syge! Og så er det nu, hvor jeg... Og så kan jeg kun holde fast her. Så lad mig. Du lægger vandhænden tilbage, så skal jeg sætte den på senere.